Jeg vil bare have billigt, tage det lettere, for det er vores alles livretter. Nej, vi så nær i mig og mine venner, så vi kunne godt tænke os nogle billigt, tage det lettere, for det er vores alles livretter. Nej, vi så nær i mig og mine venner. Så bare giv mig. Jeg vil bare have billigt, tager det lettere, hvad vil du have? 30 kroner er aldrig nok til at blive midt af. Det sidste på måneden, og min punkt den er så lille. Men 10 kroners tager det lettere har jeg aldrig råd til. Men tager det lettere alt hvad jeg har brug for, så jeg spiser den langsomt, mens jeg rapper mine kølige strofer. Så stik mig et par tager det lettere, viser sultne mig og mine venner. Jeg spiser, jeg knækker mig, glemmer hvor gode de var, inden de blev til hælervarer. Der er så mange bund, så meget fyld, der skal bælges nu. Men sovsen den er god, lige til at sluge. Nogen tager det hårdere, andre tager det lettere. Og hvis vi bliver hængende, bliver vi ikke mættere. Fucking overpriced. Jeg vil bare have billigt, tage det lettere, for det er vores alles livretter. Nej, vi så nær i mig og mine venner, så vi kunne godt tænke os nogle billigt, tage det lettere, for det er vores alles livretter. Nej, vi så nær i mig og mine venner. Så bare giv mig. Lad mig få 20 liter fyldt i en flaske, og på samlebåndet i Fakta og ned i tasken. Så lad mig fortælle det på dansk, selvom I ved det for fan. Tager det lettere af det bedste, og de redder altid dagen. Jeg fyldt hele tiden, født fighter. Æder 100, tager det lettere uden at brække mig. Kræver ikke så meget, bare noget høns og lidt der spares. Men 10 kroners tager det lettere, ikke en god start. Det er vores levevej, så vi elsker på det butterdej. Glad nu, lige til at overskue. Billigt tager det lettere, det var småtog. Hver gang jeg tager en bid, så vinder jeg i lotto. Føler mig til grin, når mit kort bliver afvist, for tager det lettere er min allerstørste ud. Jeg vil bare have billigt, tager det lettere, for det er vores alles livretter. Nej, vi så nær i mig og mine venner, så vi kunne godt tænke os nogle billigt, tager det lettere, for det er vores alles livretter. Nej, vi så nær i mig og mine venner. Jeg har ikke mange krav, skal bare tage det lettere i min krop nu. Kan ikke holde dagen ud uden at tømme min konto. Jeg er ikke en kredsen mand, hvis jeg selv skulle sige det. Vil bare have jyde cupcakes uden at spilde pengene. Men bjerget højt, kæmper til det sidste. Der er fyldt på toppen, jeg skal nok bestige det.